Ja, vil du huske det selv? Nej, ikke lige sådan helt konkret, men jeg har været her nogle gange. Jeg kan fortælle over her på Nabovejen herovre ligger der et lille sted, der hedder Flanagan, så der havde vi for mange år siden. Hvornår udgav du for der? Det var i 2005. Så var det i 2005, vi lavede en intimkoncert herovre, hvor du var over. Nå, det er rigtigt. Nå, var det med dig? Ja, og nogle af de andre med radioen, som var her. Ja, det føles faktisk virkelig lang tid siden. Der er sket mange ting siden da. Ja, det må man sige. Du har mand og børn med her for det første. Ja. Og der er jo sket meget selvfølgelig med dig, og der er også sket meget med musik. Ja. Og der er kommet ny spændende musik. Så for lige for at spørge forfra, hvordan går det med det? Det går rigtig fint, synes jeg. Din plade der, du har arbejdet på, altså hvordan har det været den gang at spille musik? Altså det nye her? Ja. Jamen, altså jeg har selvfølgelig været igennem min graviditet og født et barn, og det gør selvfølgelig noget ved en, og ja, så er jeg rimelig inspireret på en ny måde. Jeg finder altid inspiration på en eller anden måde til at lave noget nyt, men det er lidt anderledes den her gang. Der kommer nogle andre ting ud af det? Ja, det gør der. Men er det ikke også meget godt, når man skal, det er jo en skive proces, hvilke ting kommer lidt til, men det må være noget, du lige skal arbejde med trods alt? Jo, helt bestemt. Altså, en kort tid efter at have født, der følte jeg mig ikke så inspireret til at skrive. Jeg tænkte, okay, jeg havde ikke nogen planer for, når jeg lavede ny musik, men så kom det bare lidt pludselig. Så kom inspirationen? Ja, så kom det. Er der nogle bestemte numre, der så kommer ud af det øjeblik? Ja, det er nok meget, altså det handler om det, som jeg så har oplevet i forbindelse med at få hende. Det er klart, der vil være mange nye ting i forbindelse med hende. Ja. Har dit liv forandret sig sådan, ud over den musikken? Har du på nogle måder sat farten med? Er du blevet, jeg får at sige, er du blevet mere voksen? Siden hvornår? Nej, men det er fordi, du ikke var voksen på forhånd, men altså, har dit liv forandret sig på sidste? Ja, det har det jo, fordi jeg blev mor selvfølgelig. Og så har jeg jo selvfølgelig en anden prioritet nu. Hun er min første prioritet, hvor jeg før kunne jeg tænke på mig selv hele tiden, hvis jeg ville. Og det gør man jo som regel også, når man er ung, og man kører derudad. Men hvis det er fedt at have en anden, jeg skal tage hensyn til, og jeg selvfølgelig tager også hensyn til min kæreste, prøver jeg på i hvert fald. Men det er fedt at have hende, som ligesom hun er omdrejningspunktet nu, ikke? Og så arbejder jeg så, når det passer, så det skal passe sammen. Men der kommer vel også nogle koncerter, og det bliver sommer, og der er festivaler. Jeg var ude at spille lige efter at have født, ikke? De der 2 uger efter eller sådan noget. Ja. Og hun har så været med hele tiden, hele vejen rundt. Ja. Hun har ikke noget problem med at ligge i liften ude bag det, eller det foregår? Nej, under koncerterne har hun så haft sådan nogle hørebøffer på, ikke? Så, så det har hun haft det fint med. Ja. Og hvad med dig? Har du svært ved at koncentrere dig? Den første og anden koncert, de første 2 koncerter, det var lidt svært for mig. Men jeg synes, det var fedt at være på scenen igen, så kort tid efter. Og hun klarede det jo godt, og det var det vigtigste. Hun havde det fint, så det var mere min egen personlige kamp med at skulle ikke være der for hende i den time, jeg stod på scenen. Anna, du sagde, du har taget en gave med. Ja. Ja, jeg vil lige lyde som en doktor. Ja, jeg står bare her og holder fast i. Jamen, det er sådan en tanktop, jeg har lavet i forbindelse med min seneste single, som er Kun Hjertestorm. Som er en titelsang, jeg har lavet til en kampagne, som hedder Nej til vold. Nej, hvad hedder den? Den hedder Vores ansvar, nej til vold mod børn. Skal det styr på det? Så jeg vil bare forære af den, fordi det betyder rigtig meget for mig. Ja. Den kampagne, lige kort. Hvorfor er du gået ind i netop den? Ja, men jeg blev kontaktet af Socialministeriet faktisk kort tid efter jeg havde født. Og de fortalte mig bare om selve kampagnen og spurgte, om jeg kunne bidrage med en sang. Og der var ikke så meget at tænke over. Jeg gik i studiet og lavede sang. Ja. Sangen, den hører vi om ganske få sekunder. Tusind tak for gaven. Værsgo. Tak fordi du gad være med til vores fødselsdag, og hvor er det hyggeligt. Jeg har stadig en lille smule kage tilbage, hvis det er ikke. Ja, tak. Ja, René, jeg synes, vi skal høre sangen.